Velkommen til den her video, hvor vi i dag skal lave en helt speciel challenge. Og vi har dig med, Anders. Ja, vi har så. Hej, Chadis. Jamen, velkommen til. Det er noget tid siden, vi har spillet Fortnite sammen. Det er det, men det er fordi, jeg har simpelthen blevet nødt til at prække. Fordi at, jeg kan se, at du kom level alt for meget. Altså 213. Nej, hvor er det vildt. Du er kun level 66. Det er altså heller ikke særlig højt, Anders. Nej, jeg må sige... Om 5 dage, ikke? Jamen, jeg ved godt, jeg har ikke rigtig været på grinden. Det må jeg sige. Det er ikke så godt gået af mig. Ej, men jeg synes alligevel, at det er okay. Og ved du hvad, du har også et mega OG skin på i dag. Ja, jeg tænkte på, nu spoler jeg lige tiden helt tilbage, fordi så har jeg måske en god undskyldning for måske ikke at spille så meget igen. Eller hvad? Det føler jeg også en god en. Er der egentlig nogen skins, du godt kan lide i shoppen lige pt? Fordi jeg har lige tjekket lidt ud. Ja. Bror, jeg har lige været nede og kigge nogle af skinnene. Og især, der er sådan en, der hedder Thief. Den er lige sådan en 20-knæk, men så er lige den nærmest, han har sådan en tyk gummi hovedet med tænder. Det synes jeg, det er det sejeste i hele verden. Hvordan kan det være, du spørger? Jamen, det var fordi, at nu får vi jo en ny sæson her om 5 dage. Og jeg tænkte lidt på, hvilken kode brugte du egentlig inde i itemshoppen nede ved Support & Creator? Ved du hvad, jeg er jo en rigtig god kammerat, så jeg bruger faktisk koden Shadys. Nå, jamen fantastisk. Ja. Og ved I hvad, jer derude, hvis I også bruger kode Shadys, så er det altså sådan, at når der kommer en ny sæson, så kommer jeg til at give et gratis skin ud til en af jer. Lidt ligesom, hvis man gør sådan her. I kan se, det er sådan lidt samme princip, som hvis man gør sådan der. Og så, yes. Så det var sådan. Ja, så. Ja, der kommer sådan en gave op på min skærm. Hvad er det her? Så skal jeg sige open, eller hvad? Ja, lige præcis. Ej, du har givet mig det. Ja, lige præcis. Og det er lige præcis sådan en mulighed, dem derude har, hvis det er, at de bruger min kode ind i Fortnite. Fordi i den nye sæson, der kommer jeg altså til at give et valgfrit skin ud. Eller det vil sige, man bliver venner med mig på Fortnite, og så får man lov til at vælge et skin, efter man har været venner med mig et par dage. Fordi der går lige den der cooldown der på 3 dage eller sådan noget, før man kan få lov til at vælge. Men ja. Det er altså det, jeg kommer til at give ud, når sæsonen starter. Det synes jeg, der er herresejt. Så får man både lov til at blive venner med dig, og man får også et gratis skin. Lige præcis. Men Anders? Ja? Nu tænker jeg, at vi er rigtig godt forberedt til at lave Only Drone Loot Challenge inde i Fortnite. Åh nej. Så det betyder... Hvad betyder det? Så skal vi kun... Altså, så skal vi finde nogle droner, og så skal vi skyde dronerne. Og så er det kun det loot, vi må tage af. Ja, du kan jo ikke skyde dronen. Altså, du må kun... Nå, nej, så vi skal lande på dem. Ja, enten lande på dem, eller så skal du bygge dig op. Vi vil spille op på udmødet. Nej, jeg lander på en. Det kan jeg godt fortælle dig. Er der så noget, vi ikke må? Altså, hvis vi nu skyder en. Lad os nu sige, at jeg skyder et fjendtligt hold. Ja. Hvad så derfra? Du samler ikke deres loot op. Altså sådan guns. Vi må kun bruge de guns, vi har fået fra dronerne. Okay, så vi skal snakke rigtig godt sammen, kan man sige. Det skal vi virkelig. Og til gengæld må du gerne samle healing op. Det har jeg sådan lidt en regel om, når jeg laver sådan nogle videoer her. Alt healing, det er bare bypassed. Fordi ellers kan jeg ikke ammunition? Overleve. Hvad for noget? Hvad med ammunition? For ellers har jeg vel 30 skud på det våben, jeg har. Det kan jeg ikke begrænse. Der tager man bare. Du tager bare okay. Ammunition, men de våben, som vi finder, det er dem, vi skal beholde. Og det er dem, lige vi skal beholde igennem. Okay. Så det er kun de guns, vi får fra dronerne. Ingen andre guns i hele gamet. Ej, jeg håber simpelthen, der er noget godt med så. Jeg ved faktisk ikke, hvilke guns man kan få i droner. Om det er godt loot eller dårligt loot. Jeg har ikke rigtig brugt det så meget før. Jamen, er der faste steder, hvor man ligesom kan lande, og der er de der? Eller hvad? Jeg tror, det skifter. Det er de names, der er stadig med guldfarve. Okay. Det er dem, der er droner ved. Det kan vi se nu. Det er Pleasant, Piazza og Snooty Steps. Skal vi ikke bare lande ud ved Snooty? Det ved jeg, det er sådan noget bjergnede. Altså, handler det jo også om, at vi skal kigge og tænke, hvor er det allersmarteste sted at lande for os? Ja, og jeg tror altså, Snooty derude, det er nok det smarteste sted. Fordi det er sådan meget bjergbaseret i forvejen, så vi kan måske bare hoppe direkte ned og lande på dronerne. Ja, lige præcis. Vi skal jo bare have første gun. Når vi har den, kan vi skyde de andre droner ned. Det bliver lidt nemmere. Men mindre vi får en sniper, det er super nede at bruge sit ammunition på det. Ja, det er ikke så lækkert. Nu skal jeg se. Ja, 5 sekunder. Okay, nu skal jeg se. Hvor lander vi hen i sådan helt præcis? Det var... Helt over i slutningen, så vi kan flyve længe. Altså, det er helt andet. Ja, det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens. Hvor længe siden er det egentlig, du har spillet Fortnite? Altså, det er faktisk et par dage siden. Men det er ikke... Altså, så lang tid er det heller ikke siden. Men jeg kan huske, at forrige sæson, der tryhardede jeg helt vildt. Og så har jeg tænkt, okay, jamen jeg har faktisk aldrig set Star Wars. Så jeg tænkte, okay, hvor meget Star Wars og hvor mange skins går jeg egentlig op i her? Og hvis der ikke er et mega, mega fedt skin, så grinder jeg ikke for det på samme måde. Nej, okay. Så, og sådan er jeg lidt. Ja, det forstår jeg godt. Hvad med dig? Du er 213, altså. Du har grindet. Ja, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har grindet så meget Fortnite, som jeg har gjort den her gang. Altså, det her, det er mere grind på Fortnite, end jeg gjorde helt tilbage, da jeg var lille, og Fortnite lige kom ud. Altså, har du ikke haft mere tid også til det nu? Eller havde du var lille? Jo, det tror jeg. Men det er også fordi, at nu kan jeg bruger også bare penge på spillet hele tiden. Og det er her dumt. Okay, det er meget vigtigt, at vi lige har et øje på noget. Jeg går efter den der herovre. Åh, det er rigtigt. Jeg flyver også bare ned mod vandet. Der er masser af droner hernede. Ja. Jeg lander på en. Ja, lige præcis. Please, så man kan call deres movement. Nej, det kunne jeg ikke. Nej, jeg falder også ned. Okay, så er det bare med at skaffe materialer. Vi skal bygge det op. Okay, der er en her. Den er helt nede ved jorden.
Okay, hvis du kan finde smadret, så er det super. Der er en shotgun. Jeg begynder at skyde nogen ned. Total dårlig gun at starte med en shotgun. Jeg har våben til dig, hvis det er. Oh, jeg har også våben her. Det er en håndpistol. Bare... Den er god at skyde ned med. Bare stærkt. Oh, person der! Kør så. Jeg får ham. Ja! Han er done! Det er fik første. Duf. Ja, tak. Okay, han er nede i hvert fald. Ja, tak. Der burde være flere runer, ikke? Der. Hvad er det derovre? Oh! Er der noget, du kan bruge, så tager du det. Jeg snupper det. Ja, tak. Jeg går lige her og kigger på den anden side. Der ligner det også, at der er faktisk to droner her. Oh, jeg har også en challenge med at svømme, så det er måske egentlig meget fint. Jeg har lige fået taget dem på samme tid. Det er lige med at kigge. Jeg hører altså en glide heroppe. Okay, der var noget der. Altså, jeg synes faktisk, det er en svær challenge, men jeg synes, vi starter meget godt ud. Jeg føler altså også, at vi har fået okay gode ting. Jeg har fået en pump shotgun, og jeg har fået en AR. Du bliver skudt efter, gør du ikke det? Jo, der er en i fodboldskin, der kommer ind til mig her. Bum, fik ham. Ah, fik dem begge. Okay, to mennesker. Det er stærkt. Og jeg skal lige være opmærksom på, at jeg ikke må tage noget op her. Man kan jo ikke samle det hele op her. Du må kun tage healing. Der har jeg noget healing her. Ja, jeg har masser af healing. Sådan der. Fuldt oppe næsten. Oh. Hvad sker der? Der er nogen, der bruger lyn. Hvad sker der? Ej, det er crazy. Hold da op, vi bliver skudt meget efter nu. Det var da voldsomt. Jeg gemmer mig lige hernede under trappen. De kommer op her. Anders. Jeg kommer. De er lige over os. Jeg launcher direkte derop. Han ramte 27. What? Okay, de skader voldsomt. Pas på. Pas godt på. Nej! Hey, der er en der. Kom herned. Jeg bliver nok rushet nu. Ja. Han kommer herned. Byg. Hold den. Ej, han fik mig igennem. Nej. Okay, han er stadig herom. Hva? Jeg er nødt til at prøve at flygte opad. Ja. Nej. Der er i hvert fald en herinde i det her hus, hvor jeg er ved. De kæmper mod hinanden. Er de mod hinanden? Ja. Der er to hold hernede. Okay. De kæmper i huset lige nu. Der er en nede på hver hold. Der er døde den ene. Det er fedt. Der er stadig en, der ligger hernede, og en, der render rundt hernede. Okay. Ja, han er der. De løber hernede. Jeg fik der kom en anden også. Ja, jeg finder jo. Der er stadig en herinde. Jeg ved det godt. Jeg prøver at få dig op. Se, han begynder nok at gå efter mig, hvis jeg begynder at heal dig. Ja, du lyder til, at han selv healer op nu. Jamen, det er fint. Det må han gerne. Jeg kan gå direkte ind i hans boks. Er du klar? Ja. Okay. Bare gå for ham. Ja! Jeg fik ham. Stærkt! Yeah. Oh my god! Husk, vi ikke må loote noget! Jeg looter ingenting. Jeg skal se ham hernede. Havde han noget healing? Det havde han. Okay, der er også der var lige nogle shields til dig, hvis du vil have det. Har du minis? Jeg har minis, ja. Okay, så kan vi ikke bruge det. Vi skal okay, zonen, den havde jeg slet ikke set. Nej, det havde jeg heller ikke. Det er bare... Brug ziplinesene. Der var lige nogle stykker her. Jeg kunne godt bruge et medkit, når vi kommer ud af det her. Ja, jeg har et medkit. Nej, jeg har to medkits. Det er faktisk fint. Okay, det er lækkert. Der er også en reboot-van lige herinde, hvis det er. Så jeg kan okay, jamen, ja. Det kan muligvis godt være, jeg rører. Nej, jeg har ekstra medkits her også. Okay. Jeg klarer den. Jeg har 10 HP tilbage, når jeg kommer ind. Jeg har... Yes. Okay, 11. Så er det bare lige at heal up. Og vi har en bil her til at komme videre. Ja, lige præcis. Okay. Er der flere steder, vi kan tage til Pleasant? Der er måske stadig droner derovre. Jeg tror, det bedste, vi gør lige nu, det er for ekstra loot. Det er jo faktisk meget godt, at vi har fået... Jeg har fået 2 kills, du har fået 3. Det er faktisk virkelig en god start. Og det er kun ved hjælp af drone loot. Ja, det skal vi lige tage i mente. Altså, normalt så havde vi nok fået 50 kills på det her tidspunkt, men fordi vi brugte drone loot, så... Nej, så havde... gamet havde været over, fordi vi er så gode. Ja, det er rigtigt. Altså, vi er Danmarks bedste duo, ikke også? Ser du det? Ja, der er masser af droner her. Det er godt. Det er bare at go. Bare se, om vi kan få noget loot. Ja. Der var en der. Var der noget godt eller andet? Det der må være drone loot. Der var en Huntress DMR. Det klager jeg altså ikke over. Den virker lidt... Nej! Anders, jeg er død! What? Han skadede meget. Og det gik bare stærkt. Han bygger altså op. Er det to? Det er bare... Ja, det er to. Nej! Hvordan skader han? Nå, det var hans teammate, der skød samtidig. Oh my god. Okay, voldsomt. Ja, de ramte sindssygt godt, dem der. Ja, de gjorde. Det var da helt vildt. Altså, jeg nåede ikke engang at bevæge mig. Det var også det var crazy, det der. Ja. Næste forsøg. Altså, nu kan jeg se, at Restored Reels og Pleasant Park... Eller Pleasant Hvad står der? Piazza? Ja, Pleasant... Ja. Bare kald den Pleasant Pizza. Det lyder bedre. Ja, vi kalder den Pleasant Pizza. Ja, det lyder bedre, ja. Det er der, hvor det er, vi skal finde droner. Så det er sådan lige nærheden af hinanden. Men hvor tror du, at det er bedst at lande? Jamen, der er et altså, jeg tager altid det, der er længst væk. Men ej, okay, land Restored Reels under os. Ja, lige under os. Ja, for jeg skal sige, er det ikke... Det er jo sådan lidt mere et sjældent sted at lande. Et eller andet sted. Jeg tror også, der er flere, der tænker det der med, at så flyver de bare længere væk fra battlebussen. Ja. Så kan der det godt er vi 200 IQ.
Ja, måske er vi bare 200 IQ nu. Jeg tror ikke, der er så mange... Okay, det tager I mig igen. Hold op, hvor der mangler den her. Ej. Vi skal lande på en drone, og jeg kan ikke finde nogen droner. Jeg har fundet en drone, og den skal jeg have. Jeg håber virkelig, jeg kan lande på den. Jeg kan ikke se nogen. Jeg kan ingen droner se. Nej, jeg faldt ned fra den. For okay, pokker, det må bare ikke ske. Så skal man have fundet items til at kunne komme op. Oh, den her er nede ved jorden. Let's go. Okay, jeg har i hvert fald... Okay, jeg har 200. Kan du skyde noget ned? Ah, jeg bliver skudt. Anders, jeg er død. Nej! Ej, nå, den er der. Jeg har ikke fået noget våben endnu. Jeg skal sådan... kommer og finisher nu. Nej, det er jeg træt af. Jeg kan ikke komme op til den der, så skal jeg bygge. Hvis du kan få mig op. Hvor er du henne? Det er lige hernede. Ah. Må jeg vente 2 sekunder? Her. Sæt den ned lige her, hvor jeg er. Ja, jeg ser dig, Du kan bare sidde der uden at bygge. Ja. Okay, jeg har masser af healing nemlig. Har du healing? Ja. Okay. Du holder med, at der ikke sker noget. Bare heal op. Jeg har fundet sådan en AR, og det har jeg ikke set os. Det er godt, det her. Jeg mangler bare noget healing til sådan en liv. Jeg har fuld shield. Også mig. En op på taget. Hold da op. Jeg skal lige have dronen hernede. Er der en drone derovre? Ja, der var lige en drone her. Der var... Anders, der ligger en shotgun her til dig. Ja, under. Og den er for en drone. Oh, jeg kommer op til dig. Ja. Inden ellers så kommer jeg bare ned til dig. Hvad er det her? Det er buske. Jeg troede, det var heal. Er der ikke noget... Fik ham! Stærkt. Yes! Han er ude. Han havde sindssygt godt loot, og vi må bare ikke samle noget af det op. Har han ikke noget heal? Nej. Jeg har healing til dig, faktisk. Okay, for jeg har ikke noget heal. Jeg skulle ned og hente den der shotgun. Jeg har også 2 af dem der. Ja, shotgun dernede måtte du gerne tage. Frenchy auto shotgun. Hvor sætter du den henad? Var den herovre? Jeg har markeret den. Grøn markering. Og den der. Der altså. Når jeg ned ad trapperne. Ja, det var den, jeg havde før nemlig. Det var den, jeg fandt i min første. Men jeg fandt den lilla nu. Så det var lækkert. Ja, så er det, vi skal bruge. Og så har jeg en SMG. Jeg kunne virkelig godt tænke mig noget andet loot. Ja, men kan vi finde andet loot? Tror du, der kommer nogle nye droner på et eller andet tidspunkt? Jeg ved det virkelig ikke. Men dronerne... Altså, den eneste anden måde, det er at tage over i Pleasant. Så må vi jo lige tage over og se, hvad der sker i Pleasant. Ja, det tror jeg også. Men skal vi så ikke bare lige tage ud og tage en bil? Jeg ved, der er biler lige herude. Jo, hvis du kan finde nogen, så er det bare at gøre det. Husk, du gerne må åbne testes, så længe du ikke tager våbnet deri, men du bare tager skud. Og det er selvfølgelig rigtigt. Det må jeg gerne. Der var mit kit. Det må jeg gerne lige tage at heale. Apropos, det er jo bare, vi må bare ikke tage våben derfra. Nej, det er der helt udfordringen. Okay, holder der ikke normalt en bil lige her? Har de fjernet den? Nej. Kan man ikke... Jamen, ligger den herop? Jeg ved det ikke. Ligger heller ingenting. Så må vi løbe. Ja, der er ikke andet for. Vi må bare skynde os lidt. Jeg har 2 spectators. Har du det? Ja. Ej, hvor nice. Det må vi lige hilse på. Dem fra før. Det er fordi, de tænker, de der gutter der, de er dem er hardcore, man. Vi er hardcore. Vi er faktisk, altså vi er ret seje. Det synes jeg også, vi er. Vi spiller ret godt. Ja, gør vi ikke det? Altså 2 kills. Ja, det synes jeg, det er varmt. Det kan noget. Altså, nu spørger jeg dumt. Men jeg vil jo argumentere for, at airdrop kommer fra luften af. Ja. Men er det sådan, så er det jo ikke en drone, eller er det en drone? Nej, en drone, det er jo dem, der flyver i luften. Men den har jo fløjen i luften. Ja, men den er jo svævet ned. Okay. Jeg kan se droner. Jeg kan se droner deroppe. Det er godt. Godt spottet. Jeg skyder noget ned. Pas på med at skyde, fordi der er mennesker. Ja. Ikke heroppe, men jeg tror, der er lige nærheden. Det tror jeg også. Så det skal vi passe på med. Ej, er det dig, der bliver skudt på? Nej, jeg skyder drone nu. Der ligger der en SMG heroppe til dig, hvis du vil have det. Ja tak, jeg har faktisk lige fundet en, kan jeg se. Lækkert. Og så har jeg dem der. Der må være flere droner her. Det må der være, ikke også? Jo, der. Nice. Mere healing. Det er jo en godt lige. Nu skal jeg se. Ja. Det er ikke noget, man kan se over. Heroppe. Jeg kan ikke se flere droner umiddelbart. Nej, jeg har altså også bare... Jeg har ikke fået nogen nye guns. Det er bare sådan en SMG og... shotgun. Det er lige så 2 ting, jeg har. Du bruger sådan en der. Det er måske også bare det, man skal bruge. Man behøver ikke rigtig mere end det. Gør man det? Men kan du bruge den herude? Jeg har sådan en Hunters DMR. Nej, men altså, jeg føler bare ikke, jeg kommer til at bruge den. Jeg tror, det er bedre bare at holde sig low-key. Okay. Jeg har også bare shotgun og AR. Det eneste, jeg kunne bruge, det var en anden form for SMG, og så måske en sniper. Ja, det er rigtigt. En rigtig sniper. Det kunne faktisk være fedt. Altså, jeg håber ikke, folk tager det som at loot, at vi åbner kister. Det synes jeg jo ikke, det er. Ej, jeg føler heller ikke, det er loot. Loot, det er at tage det der i kisterne, men hvis vi bare tager skuddene, så er det jo det samme, som vi får alle andre steder. Ja, det er præcis. Så skal vi lige prøve at kunne dem hernede? Hvis vi lige skal kigge logisk på det, så vil du jo ikke kunne gå ind i noget, uden at samle det op. Så det er jo der, det, vi skal aktivt samle op. Ja, det er rigtigt. Det er det, vi fejler på. Det er rigtigt. Ja, det er sådan, vi kigger hårdt. Vi må ikke samle andres våben op og sådan noget. Nej, lige præcis. Det er forbudt. Ja. Men det vil også sige, at det her det er vores endelige loot, Anders. Det er det, vi kommer til at have resten af videoen, for der er ikke flere droner på mappet. Nej, men det kan vi nok også godt. Jeg håber i hvert fald, at vi kan. Jeg tror, det bliver en lille smule svært. Jeg tror ikke, det bliver en nem challenge i hvert fald.
Men jeg vil så sige, hvis du tror på, at vi gør det, så gå lige ned og like videoen. Og hvis du ikke tror på, at vi gør det, så like lige videoen alligevel, og så subscribe til kanalen. Ja, lige præcis. Og brug kode Shady's i Item Shop'en. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på i hvert fald. Ja, det er altså vigtigt, kan jeg fortælle jer, for det kan man få et skin ud af. Altså, ja, så det er med at være hurtig end at gøre det. Man kan være lige så heldig som Anders at få et skin. Det er fedt. Måske faktisk. Jeg har faktisk en idé. Lige nu, ja. Der skal man skynde sig at pause videoen. Pause videoen lige nu, og så gå ind og claim koden Shady's. Ja. Og så må man så være tilbage nu, tænker jeg. Ja. Ellers har man ikke gjort det rigtigt. Åh, Anders, der er sygt mange mennesker hernede. Nej, skal vi gøre noget? Skal vi gøre noget? Nej, jeg tror, vi skal løbe. Vi skal bare opad, fordi der, hvis vi blander os i den der fight, så dør vi totalt meget. Jeg prøver at få nogle hits. Jeg ramte den 31. Jamen, skal vi ikke passe på med at blive set? Jo, vi skal løbe. Vi skal løbe. Vi skal lidt i en bue udenom, fordi vi skal ind i zonen. Jamen, vi kan også bare tage vejen op ad der, hvor vi kom fra. Jamen, jeg har bare løbet sådan en bue rundt om. Åh, altså jeg er på vej op igen. Men det er ikke, de bygger så højt. Ja, det er det. Jeg er lidt nysgerrig på kampen alligevel, kan jeg mærke. Jeg kan ikke lade være med at kigge en lille smule. Det er også. Men jeg bliver nødt til bare at løbe, fordi jeg tror altså virkelig, vi dør for det. Tror du det? Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Jeg har fået en bil her. Oj, okay. Kan du komme op og hente mig så? Jeg henter dig. Så. Jeg kunne simpelthen ikke lide at være med at kigge lidt ekstra. Jeg har ikke skudt nogen, vil jeg lige sige. Åh, det er godt, det er godt, det er godt. Der er fuld fart på her. Ja, tak. Og skal vi lige se, hvordan det går dernede? Ja, kan vi ikke lige, stå og observere? Jamen, altså, hvis der er en af dem, der begynder at løbe opad eller et eller andet, som virker low, så kører jeg lige ned. Ja, i dem. Ja. Ja, men kan vi ikke se? Altså, kommer de ikke lige her til venstre for os? Okay. Altså, er vi ikke enige om, at der gerne skulle være flere folk derinde i sådan noget? Oh, de er der. Vi kører ind i ham. Åh, nej. Anders, vi kører. Vi er nødt til at komme væk. Anders, kom, kom tilbage. Nokker du dem? Ja. Hvad spørger der flere? Nej. Jeg hælder lige op. Han er ramt 64. Han er cracked. Ja. Han har ikke mere shield. Bare bliv ved. Han prøver at stikke af. Hvor blev han teammate af? Hvor nokker du ham? Hans teammate er derinde. Jeg kan ikke se hvor. Han er inde i det her. Ja. Jeg ved ikke, hvor de er. Det ved jeg heller ikke. Er de herovre? Han er jo alene derovre, om der, hvis det er, han er der. Ja, jeg får. Men han har jo ikke hans teammates kort. Hans teammate er lige der. Jeg har lige set hans teammate. Her? Ja, han er lige der. Og der. Nice. Han skulle bare ned med nakken, ham der. Hvis du har noget, hvis du har mulighed for at heal op eller noget, så gør det. Åh, du mangler ikke liv. Jeg mangler ingenting. Okay, nej, sejt nok. Jeg har så svært ved at spille. Vi skal løbe, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om man er klar. Vi får det der boost af vandet. Nå ja. Så er det bare indad. Men kan vi, er der boost hele vejen ind til? Ja, altså hver gang du hopper i vandet, så får du boost. Så det er bare at udnytte det, så langt vi kan. Men må køre det hele vejen ind til? Nej, ikke helt. Men vi må bare lige udnytte det, så meget vi kan. Det får os i hvert fald godt på vej. Ja, sådan der. Okay, man burde godt kunne nå det nu. Ja, ellers så skal vi i hvert fald lige have fundet en bil. Ej, jeg tænker godt, vi kan. Hvor det? Ja, ja, sagtens, sagtens. Vi skal bare ikke møde noget modstand lige nu. Nej, det er rigtigt. Der er et eller andet, der er nogen, der har lootet herovre. Jamen, det er jo dem der har lavet den der challenge der. De der to mega søde gutter. Os? Nå, du tænker ikke på os. Jeg tænker på os. Jamen, der er os selvfølgelig. Her, Anders. Skal du lige stille dig herop? Ja, det er lækkert. Bare lige heal så meget, du lige kan. Ja, fordi så kan jeg slide ned i vandet. Ja, og der er også medkit der. Jeg tager det med. Ja, vi skal skynde os. Jeg ruller nu. Uha. Jeg hører skud. Ja, ja. Det er inde på midterøen. Vi skal lige passe på her. Vi kan tage glideren. Der er en jump pad lige her jo. Der kommer også noget bag os. Okay, der er en launch pad lige her. Vi tager den. Hvor skal vi hen af? Se, der er flere medkits, hvis du lige vil bære dem. Ja, jeg tager dem. Okay. Den her vej. Vi skal lidt udenom de andre. Ja, god idé, så vi lander sådan her omkring. Ja, der er også en bil. Vi kører direkte videre, Anders. Ja, jeg er klar på det. Okay, prøv lige at vente 2 sekunder. Så er det bare afsted. Det er fordi, der er 2 med medaljerne lige herovre. Dem skal vi altså lige passe lidt på. Hvad er det medaljerne, de gør nu? De giver alle mulige forskellige superpowers. Okay, okay. Det er 2 mennesker, ikke? Jo, og de... Okay, jeg tror lige, vi kører lidt sindssygt her. Vi kører lige lidt. Whoop. Ej, de har skudt vores hjul. Den drejer dårligt. Der er en bil mere. Kom, vi skifter. Skift bil. Hvorfor er de bliver ved med at kunne se os og skyde os? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg tror, de løber heroppe af. Men altså, vi kører bare med fuld speed. Umuligt, de fanger os. Kan vi ikke stille os herop og så skyde ned på dem? Jeg tror hellere, jeg bare vil flygte. Okay. Jeg tror, vi dør. Altså, jeg vil hellere bare være på den sikre side lige nu. Vi må godt åbne den der jo. Okay, der var sindssygt meget. Ja. Altså, jeg føler faktisk... Vi er rimelig godt placeret lige nu. Vi har en god placering i zonen. Skal vi gemme os i en busk? Men skal vi ikke løbe op til templet? Jo, så gemmer vi os derop. Men hvad hvis det ikke er taget Mount Olympus? Så kan vi faktisk få en medaljen deroppe jo. Må vi tage medaljen? Nej, det må vi teknisk set ikke. Det er jo en, den giver en fordel. Ja, og det må ikke give fordel. Det må gerne give liv, men det må ikke give en fordel. Nej, det er rigtigt. Skal vi lave en busk? Vi kan lave en busk lige ved siden den derovre. Ja, men jeg gider bare næsten ikke sidde og buskcamp. Det er sjovt bare nej, det vil jeg heller ikke. Jeg bare vise, at jeg har en lige der.
Jeg har en lige her. Okay, det er også fedt. Ja. Oh, var det lige en, der riftede, eller hvad? Ja, men hvor er de på vej henad? Altså, vi skal stadig være klar på, at der kommer dem der bagfra os på et eller andet tidspunkt. Altså, hvis vi løber ind til Mount Olympus, så kan vi lige tjekke, om det er taget, den der medaljen. Fordi ellers kan vi jo bare starte bossen, og så ikke selv dræbe den. Så hjælper den os måske med at dræbe vores modstandere, hvis der kommer nogen derinde. Du er faktisk ret smart. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg nogensinde har sagt til dig, men det synes jeg faktisk, altså virkelig endda. Okay, der har været nogen her. Det er helt sikkert. Der ligger i hvert fald masser af loot her. Men hvordan starter man den? Der er bare sådan en trophy, man kan gå og hive i, hvis den er der. Hvis den ikke er der, trophyet. Den er der ikke. Nej, så er den taget. Okay. Den person, der har det. Det er en person, der har 2-3 medaljer. Han er OP. Okay, så ham skal vi passe på. Og vi ved i hvert fald, at han har som minimum den her oppe. Og den her, det er den, der gør, at han løber hurtigt og hopper højere. Er der sådan en? Ja. Og så er der også en, der gør, at man får liv af at dræbe folk. Og der er en, der gør, at man får de der boost, som man får af at hoppe i vandet. Det får man bare konstant sådan, med et lille mellemrumstid. Det får man den bare hele tiden, uden at være der. Og heroppe, hvor jeg er lige nu. Ja. Jeg ved måske godt, det kan være et dårligt sted at stå. Men der har vi ret god udsigt og ret god high ground. Og det er rigtigt nok. Altså, det kunne godt være, vi skulle gå deroppe måske. Der er nogen derovre. Der er en sådan lige der på mit marker, faktisk. Jeg kommer op. Sådan der. Okay, du skyder simpelthen. Men du bruger en DMR, eller? Nå, er det button? Jeg blev faktisk i tvivl om, der var nogen. Nu ved jeg det ikke. Wait, move, follow, og revive. Jeg kan ikke bare sætte den til revive. Nej, fordi revive, det er jo kun, hvis du er downed. Og så tager den mouse. Det kan den. Der er folk der, Anders. Der er mennesker derinde. Der. Men er de ikke for langt væk? Jo, men jeg tror ikke, vi skal gå efter dem. Okay, altså nu begynder det alligevel at blive det nervepirrende. Jeg tror virkelig bare, vi skal prøve at chille lidt. Ja, er det ikke aggressiv. Vi skal bare holde os tilbage. Jeg siger til ham, hallo. Nu venter vi lige. Ja, ja. God gamle. Kan du ikke bare stå her og vente? Altså, der er 16 mennesker tilbage. Okay, prøv at komme. Ja, hvor går du henad? Bare kom herover til mig. Okay, du går lidt opad nu. Ja, jeg går helt op. Okay, der er også healing hoppet til dig. Okay, hvad gør du der? Jeg hopper bare på mountet. Det er godt. Vi skal rush dem. Jamen, der kommer flere. Kommer der flere? Ja, vi er nødt til bare rush. Nej, jeg er død. Ej, Anders, han finisher. Han finisher. Nej. Gør det. Jamen, ja. Jeg går mok. Nej. Okay, han sidder lige ind til højre. Var du sindssyg. Okay. Altså, hvis du klarer det her, hvis du kan få... Nej! Nej. Fuck, jeg er jo alle vegne, altså. Ej, de ventede på os. Det er en svær challenge. Hvis vi havde nogle bedre våben, så kunne vi have klaret den. Jamen det værste er, at vi skulle bare have gået op af. Vi skulle gå op og få endnu højere high ground, så havde vi haft den der plads jo. Ja, lige præcis. Men man kan altid være bagklog. Ja. Jeg synes, vi gjorde det godt. Det var et godt forsøg, det her. Ja, det synes jeg også. Så, man kan ikke vinde alt, man sætter sig for. Men man kan være heldig og have muligheden for at vinde, hvis man bruger koden Shadys i Item Shop. Så kan man nemlig vinde et skin. Så hvis du ikke allerede bruger koden Shadys i Item Shop, så gå ind og brug den. Og ellers, så er der ikke så meget at sige en tusind tak, fordi I gad så med på den her video. Hvis I nåede den, skal du smide et kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil vi blive mega, mega glad for. Der er altså også link til Anders nede i beskrivelsen. Jeg ved ikke, hvor aktiv du lige pt. Er, Anders. Er det? Altså, jo, på Twitch er jeg streamer ret meget, faktisk. Okay, jamen der er både link til din YouTube og din Twitch, så folk kan gå ind og følge dig. Men i hvert fald, hvis du gerne vil se mere fra mig, så kan du trykke på videoen på skærmen lige her, så kommer du ind på endnu en video. Og jeg er sikker på, at du ikke vil fortryde det, fordi det er YouTube, der anbefaler dig videoen. Så tryk endelig!